skal du hen? Hvor skal du hen? Og mens nogen sikkert er glade for det her lidt lunere vejr, så bliver tyrkerne også problemer med oversvømmelser. Især de jyske veje bliver lukket, stadig med dyr oversvømmet og åbnet for deres bredder. Kongen syd for vejen, smittevejret fylde nogle steder i dag. I morgen skal denne dæmning aftes for eksempel her på Rene ude af Måns Christensen. Hun forgæves. Okay. Hada. Han er ved at blive kvalt. Jeg synes, det var ved at blive kvalt. Han deroppe. Deroppe. På stedet. Chaufføren i bussen. Stedet er kaotisk. Bjarne Puggaard koncentrerer sig om de trafikale opgaver. Vi kører over motorvejen den vej her. Er det ikke lige hurtigt? Det er bare fordi, vi er fandme ikke kunne følge det der ting, ikke? Jeg vil godt sige til dem, at det er jo en omlagt en lang. Vi har 2 til på vej til at hjælpe med at transportere den første del. Al trafik mod ulykken skal stoppes. Samtidig så er ambulancen kan komme igennem, når de er færdige med at befri chaufføren. Selvfølgelig er der vej på transporten af så sætter vi Peter Kølke ud i det første kryds ud og vende al trafikken. Det er ikke nogen igennem. Med styr på trafikken gælder det om at få et overblik over, hvad der er sket. Hvad skal du have? Martin, jeg skal lige ringe op. I skal have dit navn, fordi der er jo information til rapporten. De 2 betjente, der sikrer navnene på alle Dik. Jeg smutter. Vi ses. Hvor skal du hen? Til skadestuen i Svendborg. Med fandt folk på stedet. En hårdt kvæstet chauffør i turistbussen. Jeg kan ikke følge med. Til gengæld er den afdøde kvinde, der kørte i handicapbussen, nu blevet skåret fri. Så har den person, som er afdøde, den er købt på det er indlagt på hoteller og bussen. Chaufførerne er også blevet befriet nu. For ambulancen kan få endnu en betjent til eskorten. Gøl. Og så kan jeg stå på eskorten dernede fra. Så ligger de hernede fra inden for 5 minutter. Tilbage er kun oprydningen. Ja, den er totalt svært i fronten. Den anden bussen kan... Den kan nok rulle på baghjulet. Jeg ved ikke, om den har noget luft på sig. Det har den sikkert ikke. Bilinspektørens opmålinger viser senere, at de 2 biler havde ramt hinanden frontalt, hvorefter turistbussen havde skubbet handicapbilen 10 meter baglæns, inden begge køretøjer holdt stille. Hvad skal der? Det er et fint hårbånd, du har fået på i dag. Her ser sød ud. Sommerfugl. Og lyserøde strømpebukser. Og lyserødt hårbånd. Med en lille fløjs. Nu kommer der. Mm.